Hej alle sammen, så bliver det søndag igen, og velkommen tilbage til Siolunka. Det her er det andet afsnit herinde for det her nye Premium DLC-map, der har været ude i et par uger nu. Og vi skal simpelthen have slået noget græs, fordi den her græsplæne, jeg har da ikke set noget, der ser så slemt ud, og jeg har set min egen græsplæne, og den er altså ikke altid forkyndt, og det har den altså ikke altid været. Men heldigvis, så har jeg været inde og finde et mod, som... Jo, det må næsten være blevet set inde på, hvad hedder det, Somerset Farm, eller også så kommer I til det. Men den her græslåmaskine, der er jo faktisk egentlig... første gang, jeg kan huske, den var med, det var i Farming Simulator 2013. Der skulle du nemlig bruge den til at... slå golfbanen med. Så kunne du tjene... Det var en kontrakt, der var der. Så kunne du tjene penge på den måde. Og så har jeg så selv været inde og finde den til det her. Jeg har brugt den en gang tidligere. I Farming Simulator 2019, tror jeg faktisk. Men ja... Nu har jeg sat den og finde den igen, og grunden til, at jeg har fundet den her, det er jo fordi, at i modsætning til de andre græsslåmaskiner, så den her, den samler det jo op. Og den bliver ved med at samle det op, også selvom du ikke tømmer tanken. Og det er egentlig bare, altså til de der haver og sådan noget, der er det egentlig meget rart, fordi at det har vi jo set, hvordan det gik ind på Somerset Farm. Det er bare ikke til at komme ind og få slået, eller få presset baller eller sådan noget ind i en have, og der er slet ikke sådan en have, der ser sådan her ud. Det, der så ligesom undrer mig lidt, det er, at det kunne godt se ud, som om den ikke rigtig tager noget. Det gør mig faktisk lidt bange. Har jeg ikke slået den ned? Jo, det har jeg. Og den tager også en lille bitte smule. Men det går nok ikke meget. Den tager faktisk ikke rigtig noget som helst. Ja. Nå, men det er der kun et råd for. Og tænker jeg, og det råd, det kan vi så lige få set her lige om lidt, fordi det her, det holder simpelthen ikke, det holder virkelig ikke det der. Prøv lige at se, hvor lidt den tager. Ja. Ej, det er simpelthen ikke optimalt det der. Det er altså ikke for godt, at den, ja, bussen kan den heller ikke tage. Det har så heller ikke lige regnet med, den ville. Ja. Så for at vi overhovedet skal kunne få noget ud af det her, så er jeg simpelthen nødt til at gå ud og hente et mod. Vi gemmer lige. Sådan der. Fordi så kan vi også lige få vist, over for eventuelt nye spillere til farmingsenlæser, hvor nemt det egentlig er at hente de her mods. Fordi man går bare ud og spiller, og så går man lige herned. Og så søger man her, fordi jeg ved lige præcis, hvad det mod, jeg skal bruge, det hedder Real Mower. Og ja, jeg kunne så ikke lige stave til Mower, så jeg kunne ikke huske, om det var med... V eller W, det var så med W, men den var lige der, og så stiller vi den. Sådan der, og det, jeg har jo fået sådan noget forholdsvis hurtigt internet, så det, den har jeg jo lavet hentet. Så kan vi simpelthen bare lige gå ind i spillet her, og så... Hvad hedder det? Der var også... Så kan jeg lige få se alle de andre save games, jeg har. Nogle vil sige, at det her er amatøragtigt, men det er i bund og grund bare for at vise, hvor nemt det egentlig er. Jeg har lavet en video med det på et tidspunkt, hvor jeg gennemgik det i Farming Simulator 2019. Det er det samme i 22'eren, men her der kunne vi se, hvor nemt det virkelig er. Altså, der er jo ikke engang gået et minut fra, at jeg hoppede ud og begyndte at lede efter det mod, til jeg nu allerede på vej ind igen. Det tager sådan noget tid, men det er jo så, hvad det er. Men her kan vi også lige se det her fine startbillede igen. Så man også kunne se den der map-tour, jeg lagde op, dengang jeg lavede den map-tour på selve udgivelsesdatoen. Men det her Real Mower, for at forklare, hvad det er, det skulle gerne give mig mulighed for i hvert fald at tage buskene. Og det skulle også gerne gøre sådan, så at den tager eksempelvis de her store blomster og sådan noget, sådan så at hele, altså sådan, så den tager meget mere græsset, end den vil, end den gjorde før. Jeg ved ikke, af hvilken grund den gjorde det, men det kan vi også se. Prøv lige at se, den tager selvfølgelig ikke det hele, men den tager en del. Og jeg tænker umiddelbart bare lige, at den her græslåningsproces, det bliver til en lille timelapse. Thank you.
så er jeg næsten ved at være helt i bund med det her græslåning. Det er jo selvfølgelig ikke det hele, man kan tage. Og ja, jeg ved ikke, om det bliver ret meget kønnere, men nu har jeg i hvert fald gjort en indsats for at kunne få taget det, man kunne. Og den her græslåmaskine. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få den ind i den der, ind i hytten herovre. Det tvivler jeg på, vi kan. Ej, den er for bred. Nå, jamen, så har jeg jo lidt afslået sidste gang, hvad der kommer til at ske, fordi så er vi nødt til lige at hive den der rive der ud igen, så få sat græslåmaskinen ind bagved der. Men mens jeg lige var i gang med det, så fik jeg jo lige en idé, fordi at jeg sagde jo det her sidste gang med, at ja, jeg kan lige så godt bare få brugt penge, eller få brugt penge på starten af. Fordi der er nogle ting, jeg ved, jeg kommer til at skal bruge rigtig meget, og det giver god mening bare at tage dem med sammen. En af de ting, det er jo for eksempel en vaskemaskine. Så jeg har lige købt en vaskemaskine og lige sat den her, eller en højtryksrenser. Nogle spiller det der nye, eller relativt nye. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om det er nyt, eller om det var en dille, der er kommet frem. Det der Power Washing Simulator. Men jeg har sagt, det kan jeg også gøre inden for simulator, så bare kom herind og spil. Og der viste jeg jo lige, hvordan man kunne det. Men ja, så er græslåmaskinen fin og ren, så kan vi lige køre den ind og... og stå herinde. Jeg går ikke ud fra, at jeg skal bruge den så tit igen. Så den kommer til at blive buret ind her bagved. Eller bagved den her sådan så, ukrudtsrive. Men må ikke det går. Det er faktisk ikke. Det ser bare ud som om, at der er en port derover også. Men det er der altså virkelig ikke. Selvom det er egentlig synd og skam. Fordi jeg synes egentlig, det... Nå, ja, nu hænger jeg da fast ind i væggen. Det var da ikke meningen. Jeg synes, det er synd og skam, fordi der er så meget plads herinde, men det er bare ikke til at komme herind. Fjert Agrin kan for eksempel ikke komme herind. Jeg er lidt spændt på et eller andet tidspunkt, når vi skal op og have fat i den der sådan, så, seter. Om den måske er lige tilpas lav til, at det kan lade sig gøre. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Ja. Nå, men der er ikke flere port nu. Det må være sådan, som det er. Sådan der. Kører vi lige herind. Fordi jeg kan godt se, at jeg kan ikke komme længere end der, til så begynder det at gå galt. Sådan der. Yes, sir. Sådan der. Og så har jeg faktisk tænkt på, at jeg har kigget lidt på mappet, og jeg kom i tanke om, at der var et sted, vi ikke lige havde været nede og kigge der sidste gang, at eller dengang jeg holdt map-ture. Og det er nemlig, fordi der er en fodboldbane. Og den fodboldbane, den kunne jeg faktisk godt tænke mig at komme ned og kigge på. Så ved jeg jo så måske godt, vi gør lige den her klar, fordi det næste, vi skal have med den her, det er jo, vi skal pløje. Og der har jeg også tænkt mig at gøre lidt anderledes, end jeg plejer at gøre. For jeg plejer bare at købe den mindste plov, men den her gang, der tænker jeg, fordi det er nogle... Man kan ikke ligefrem sige, at mine marker, de er små. Derfor så har jeg en eller anden idé om, at jeg kommer til at købe den største mulige plov, jeg kan. Derfor skal jeg lige have tjekket, hvor mange heste den her traktor, den for eksempel har, fordi det kommer til at være... det kommer til at være den antal hestekræfter, der kommer til at bestemme det. Fordi jeg går ud fra, at Fjert Agrin, det er den stærkeste traktor. Jeg går ikke ud fra, at Ceteren, den har flere heste end Fjerten. Så det bliver den, der kommer til at bestemme. Og så må vi så se, om det kan blive en plov med... helst ikke den med tre fuger, som jeg plejer. Tre fuger og vandplov, som jeg plejer. Den må gerne være lidt større, men nu må vi se. Men nu skal vi et smut ned og kigge på den her fodboldbane her. Og så vidt jeg lige kunne kende på mappet, eller se på mappet, så skulle den gerne bare være her ved at køre lige ud. Så det skal nok blive rigtig godt. Jeg er lidt spændt på at se, hvad de har gjort ved den, nemlig. Fordi man kan sige, at baseballstadionet på Elmkvik, det var jo ikke, fordi der var gået så meget ud af det. Der var vi lige kørt en ned der. Det var ikke, fordi der var gjort så meget ud af det. Og noget af det, jeg godt kunne tænke mig, at man kunne have gjort noget ved, det var jo, at græsset var jo ikke slået derinde. Og jeg kunne godt tænke mig, at man rent faktisk kunne komme ind og slå det. Jeg legede jo, at jeg gjorde det på et tidspunkt, men man kunne jo ikke. Jeg kunne ikke engang købe arealet og så komme ind og slå græs. Det kunne jeg godt tænke mig, at man måske kunne her. Ja, det er så ikke nødvendigt, fordi det ser der godt nok egentlig ud som om, at den bane her, den er rigtig velholdt. Så det er sådan set egentlig bare fint. Det var ikke så dårligt. Eller jo, det var det, for så kan jeg ikke komme til at lave noget der, men jeg er altså gerne lige ind. Kan man ikke komme ind der? Og der var et klubhus derovre, jamen så må vi deroppe og kigge. Og så skulle det da heller ikke undre nogen, at der var nogle ævler og sådan noget deroppe. Men det må vi jo lige se til.
Som sagt, dem samler vi også op, hvis det er. Men hvad har jeg fundet indtil videre? Jeg fandt et i den der første video, og så fandt jeg tre sidste gang. Så det vil sige, at jeg har fundet fire ud af de der 50. Uden jeg rigtig har let efter dem. Fordi det er jo bare, fordi jeg er kommet forbi dem. I modsætning til de andre gange, og senere hen, hvor jeg kommer til at lede efter dem her også, det ved vi jo godt, det kommer til. Men det er jo bare ved at gå, og dem her har jeg fundet bare ved at gå og kigge, for eksempel. Den er ret oplagt. Sådan der. Nå, jamen, hvor kommer man så ind på det her fodboldstadion hen? Det vil jeg altså gerne lige have kigget på. Fordi det kan... Nå, det kan man nok hernede. Og så skal jeg altså lige... Det kigger jeg altså lige efter. Jeg skal lige have tjekket lidt på de der... hvad hedder det? De der tribuner der, for der skulle nok også være et æble sted. Det er de der oplagte steder der kan man godt lige kigge. En fodbold, og den kan du sparke til. Og det var faktisk en rimelig fin animation. Hvad kan man så her over med den her? Flot kampen i gang simpelthen. Betyder det, at der kommer lyd, hvis man scorer? Og jeg skulle lige huske at have bolden med. Okay. Ah, det er faktisk en rimelig fin animation, der. Og der er mål. Det er alligevel. Så ved jeg trykke på venstre musikknap, der sparker du bare almindeligt til bolden, nummer, som jeg gør her. Kan vide, om der så sker noget, hvis man sparker til, kan vide, om man kan loppe. Det må vi lige have prøvet på. Nu fører vi i hvert fald 2-0, men vi er så også de eneste, der på banen, kan man så sige. Aha, hvis man trykker på den anden musikknap, så lopper man bolden. Eller man giver den i hvert fald sådan et lille lop der. Sådan, 3-0. Hattrick, og så har vi vist nok også fået set nok til den her fodboldbane. Men det er altså et fint indslag, synes jeg. Jeg synes, det er fint nok, at de lige har lavet sådan... så hvis man... Nu siger jeg hvis, fordi jeg kan godt huske, hvordan det var. Blandt andet der, hvor på det map, vi optog Solgården på, der var jo en basketballbane. Det var derfor, vi fik den her idé hvad hedder han? Halvstand, han skulle have et basketballhold. Men den basketball, den lå jo ude på banen. Ja, der var et æble. Den lå ude på banen, men den lå der jo fast. Vi kunne ikke røre den. Og der kan man så sige, hvis det forholder sig sådan, at man rent faktisk er inde i et multiplayer-spil, og så kan spille ordentligt, så skulle der være mulighed for, at man rent faktisk kunne spille kampe mod hinanden. Men hvis den så bare ligger fast, som den for eksempel gjorde, og ikke kunne bruges der i Marvel, ind på Marvel Manor, jamen, så kan man ikke rigtig bruge det sådan noget. Det er i hvert fald lidt indtil videre, så synes jeg ser i hvert fald idéer med den der, lad os sige det sådan. Det kunne godt være lidt sjovt, men sådan, så skal vi lige parkere bilen her, og så skal vi over og kigge på, hvad for en plov, vi lige kan få. Ja, jeg kan faktisk selv ikke huske, om de plov der, hvad de koster. Kan vi lukke låren? Det kunne vi ikke, nej. Fordi prisen har selvfølgelig noget skulle sagt. Men må ikke, vi kan få, vi burde i hvert fald kunne få en nogenlunde anstændig plov til den pris, vi har deroppe. Så det eneste, altså det kommer til at afhænge af det igen, kan traktoren trække det, eller kan den ikke trække det? Altså det er simpelthen det er simpelthen det. Og igen, markerne, de er lidt større end dem, jeg normalt plejer vel her, og for at ikke skal tage alt for lang tid, jamen så tænker jeg jo godt, at vi kan prøve at udforske plovmarkedet lige lidt mere, end jeg normalt gør, hvor jeg bare plejer at tage den lille og være nær i, og så tage den lille af plovene. Men det var altså ikke den her gang, fordi at det passede lige præcis med, at den her Fiat Agri, den kan trække den her. Er det en 6-fuder plov, der holder herovre? Jeg glemte at sælge fugerne på den, dengang jeg købte den, men det passer vist egentlig meget godt. Gør det ikke det, eller er det 8? Det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald den her plov, den kunne den... hvad var der? 1, 2, 3, 4, 5... 1, 2... Er det 5? Er der kun 5? Det er der vist. Den her 5-fuder plov, det kunne den godt trække sig. Jeg tænker umiddelbart, at det er den, vi går efter. Og så satte... Altså, det er den, vi går med. Så fremt, at det er rigtigt nok. Fordi der er jo nogle gange, hvor der står, at den skal kunne trække tingene, hvor den så ikke kan. Fordi jeg vil lige sige, den her Fiat Agri, nu har jeg været inde og tjekke det. Den har 160 heste. C-ton har 150 heste. Den her plov, den tager... Man skal bruge en traktor på lige præcis 160 heste, for at kunne trække den.
Så det er lige til, det er måske lige til den, til den grove side. Men nu må vi prøve at se, om ikke det kan lade sig gøre. Fordi, ja, eller så har jeg i hvert fald spildt penge, for så er vi nødt til at køre ned og sælge den her igen, og så købe den, den lille af plovene. Den vi altid plejer at købe med, eller køre med. Og så så jeg lige, den tror jeg ikke, jeg har brugt før, men der var en etfodet vendeplov, og så er jeg jo så et, eller en etfodet plov, og så er det her et dilemma igen. Og nu ved jeg, at den ene af Tobiaserne, de kommer efter mig. Jeg kan jo ikke huske, hvad for en vej det er, ploven skal vende. Men det der, det ser faktisk lidt... Det er den der vej, jeg egentlig plejer gerne at have den til at vende, så nu prøver vi at vende den anden vej, så skal det nok passe med, det er også forkert. Men det er jo lige meget, bare jorden bliver vendt, kan man så sige. Så skal det jo sådan set egentlig nok, nok være meget fint. Så realistisk behøver vi heller ikke være. Men det ved jeg godt, der er nogen, der gerne vil have, man skal være. Så det kunne da være fint, hvis man lige rammer rigtigt, sådan, så man kunne få de, dem tilfredsstillet. Og jeg har en kat, der prøver at kravle op på mit ben, så det er jo derfor, det larmer lidt. Men ja, lad os da lige få spillet en timelapse, mens han lige prøver på det. Og så vender jeg tilbage, når jeg er ved at have pløjet den her mark, for så tænker jeg nemlig, at vi står... Jeg skal også lige have helligdagen med. Det er ikke nogen helligdag. Men ja, jeg tager lige en timelapse. Så er jeg færdig med at pløje, og det er blevet godt og grundigt mørkt, og katten han er kommet op for at ligge på mit ben, så nu skal han ikke rigtig larme mere, i hvert fald. Men jeg tænker så også, når jeg lige har fået taget de her helligdage, for jeg ved da ikke, hvad det var for noget magtværk, jeg har fået lavet hernede, men så tænker jeg også, at det var det her for det her afsnit, fordi det næste, jeg kommer til at gøre, det er sådan set egentlig bare at pløje den anden mark. Men nu har vi ligesom set, jeg pløjer, og selvom det er et nyt map det her, og det er godt, I får set det hele, altså indtil videre, så har I jo fået set alt det, jeg har lavet herinde, stort set. Men jeg tænker, at se, jeg pløjer den anden mark også, det tænker jeg umiddelbart ikke giver ret meget mening, så det får jeg pløjet, mens jeg ikke lige optager, og så starter vi simpelthen næste uges video med, at vi skal i gang med, og jeg tænker, at vi skal i gang med at have. Måske har jeg gang i C-tøren, hvis den kan trække havnen. Det ved jeg faktisk ikke, om den kan. Og så skal vi jo nok også, er jeg kommet i tanke om, jeg skal jo nok have samlet sten op. Så det vil så sige, at vi skal have købt en stenopsamler. Og lige til den del, der er jeg jo ikke så forbandet kreativ, fordi der er jo kun én. Der er tre forskellige stensamlere, men der er kun én af stensamlerne, jeg har tænkt mig at bruge. Så der kommer vi til at bruge den store af dem, den jeg havde inde på...
inde på Elm Creek. Fordi så kan vi komme ned og få solgt nogle sten. Jeg ved nemlig, at stenknuseren, den er her et sted. Jeg ved bare ikke lige helt, hvor den er. Jeg kan ikke lige helt huske, hvor jeg så den var. Men den er her i hvert fald et sted. Og så ugen efter igen, der kommer vi så til at skal høste en af de nye afgrøder. Men det tager vi til den. Jeg skal måske lige slukke lyset. Fordi at de tre første videoer herfra, de er jo optaget. Altså med den, hvad hedder det? Maptour-videoen. Sidste uges video, den her video. De er jo optaget på samme dag, men nu er det ligesom blevet mørkt, så nu kommer vi så til at skal springe ind i september, hvor vi også kommer over til at gå over til, at en dag, eller en måned, den har tre dage, eller hvad man skal sige. Fordi at, det er jo, ja, det har jeg været inde og ændre, det så jeg været inde og ændre, og det skifter jo først, når man så skifter måned. Så august, det var en måned, mens at september så kommer til at være tre måneder. Der skal vi også i gang med at så, og sådan noget går jeg ud fra, så det passer jo meget fint. Men ja, hej hej!